aktiviteter, du valgte her på campus? Jeg har valgt at lave lær, og jeg har valgt det på grund af, at jeg synes, det er hyggeligt at være sammen med folk og lave lær og forme alle mulige ting. Hvilken skole kommer du fra? Jeg kommer fra 10. UH. Hvad synes du er ekstra fedt her ved campusdagen? Altså, jeg synes, det er fedt, at man er sammen og altså, sådan sammen med folk, og jeg kender mange her, så det gør det federe. Hvilken skole kommer du fra? Jeg kommer fra JC, og det er fedt. Dejligt. Fedt at gå på JC. Hvad har du valgt som aktivitet i dag? Jamen, jeg har selvfølgelig valgt fodtennis. Det er en af mine kompetencer, ikke? Og så en lille god tur, bare lige for lige at få varmt ledene op. Og så noget volley til sidst. Det kan jeg kræfte mig godt lide. Det er fedt. Så hvad er dine tanker omkring hele den her campusdag? Fedt. Det er fedt. Fedeste dag i året. Så du mener, det gavner fællesskabet på en helt anden måde? Selvfølgelig. Folk samles aftenen inden, og folk samles her, ikke? Og forskellige skoler samles, og folk er samlet, og samlingen er fedt. Samlingen er umiddelbart rigtig fedt. Well, this car is automatic, it's systematic, it's hydromatic. Why, it's greased lightning! Greased lightning! We'll get some overhead lifters and four-barrel quads, oh yeah. We talking, what we talking? Fuel injection cut off in chrome-plated rods, oh yeah. I'll get the money, I'll you get the money. With a four-speed on the floor, never waiting at the door. Grease lightning, you are supreme, your cheeks are cream, for grease lightning.